Denne film er lavet af Gry og Julie. Forklar hvad DNA er og hvordan det er opbygget. DNA består af grundstofferne carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen og fosfor. DNA er nukleotinsyre, som betyder kernesyre. Et DNA er opbygget af 4 nukleotider, og en nukleotid består af 3 molekyler: en uorganisk syre, en nitrogenholdig base og et kulhydrat. Og de 4 nukleotider er nitrogenholdige baser. Udover det så er der en fosforsyre og et deoxyribose. Og det er et kulhydrat, eller sukker, som jeg skal kalde det. De 4 baser, der bliver brugt, det er adenin, guanin, cytosin og thymin. Man bruger bare deres forbogstav som betegnelse for dem, altså A, G, C og T. A og T er bundet sammen med 2 hydrogenbindinger, hvor C og G er bundet sammen med 3 hydrogenbindinger. På en DNA-streng kaldes den ene ende for 3-mærkeenden, og den anden kaldes for 5-mærkeenden. DNA-strengene ligger antiparallelt, så de ligger modsat hinanden. Så hvis den her var 3-mærkeenden, og den her var 5, så hedder den 3-mærkeenden der og 5-mærkeenden der. Et DNA-molekylets struktur er bygget op som en dobbeltspiral. Som man kan se her, er den er snoet. Og det kaldes et A-helix struktur. Og man kan sige, at det ligner lidt en vindeltrappe. DNA-replikation. DNA-replikation er, at når en celle skal deles, så er det vigtigt, at den laver en kopiering af modercellen. Det er det, der kaldes replikation. Når cellen deles, opstår der 2 datterceller af modercellen. For at cellen kan deles, så skal DNA-mængden fordobles, og det gør det efter mitosen for at få samme DNA-mængde, som modercellen havde. Et kromosom fordobles ved DNA-replikation, hvorefter de 2 dannede kromatider, der hænger sammen i midten af kromosomet, som så bliver kaldt centromeret, efterfølgende adskilles de 2 kromatider, og så har man 2 helt identiske kromatider. Replikationen det foregår før mitosen, fordi ved mitose deler en celle sig en ny celle. De nye celler skal have det samme arvemateriale som modercellen, og derfor skal replikationen foregå før mitosen. I alt så kan cellerne dele sig op til 50 gange. Hver streng har en 3-mærkeende og en 5-mærkeende. DNA-helikasen ligner DNA'et op, hvorefter DNA-polymerase laver nye strenge, altså den par nye strenge og sætter dem sammen med de baser, de hører sammen med. Dernæst så kommer ligase-enzymen, og det limer stykkerne sammen. Replikationen har en hastighed på 40-50 baseparinger per sekund hos mennesker, og der kan opstå fejl, men de kan derefter helbredes. Ja, som sagt, så kan man se, at kromatiderne, de passer sammen, A og T, og C og G. Men lynlåsen lyner op, så den ene af de her kører den ene vej, og den anden kører den anden vej. Det er det, der gør det sværere for et DNA at kopiere sig, hvis den ikke skulle lynes op. DNA-replikation og DNA-duplikation er det samme, men det har bare et andet navn. Men selve processen er det samme.